Yes, altså, og velkommen til denne video. I dag der skal vi spille en foot draft, hvor vi tager den ældste spiller, så lad os bare hoppe direkte i gang. Altså, det der går ud på det er, ja, som jeg lige har sagt, man skal tage den ældste spiller, så det vil sige, hvis der nu kommer for eksempel Ronaldo og Rooney, for eksempel, så skal vi tage Ronaldo, fordi han er ældst, og vi kommer til at kigge fødselsdag på dem alle sammen. Så er det mest spændende med, så det bliver 8 timers lang video, og så spiller vi et kamp, som nok ikke går så godt, så ja. Men lad os se her. Okay, jeg ved, så det er George Best. 1946 mod 1969. Okay, ja, der er George Best. Nice. God start udover, han var højre wing på et højre midt. Okay, hvad er det her? Jeg tror, det er Icardi, men nu tjekker vi lige. 93, 95, 2000, 98. Og ja, det var Icardi. Ja, yeah, men det finder jeg. Alright. Off to mid her. Lad os se. Jeg tror det er alvorlig brand. 67. Ja. Der er ikke så meget tvivl. Al Uvejran. Ser vi her. Det må næsten være Müller. 91. 89. Ja. Men ikke så meget forskel alligevel. Venstre midt. Lad os se, hvad vi kan få her. Okay. 81, 77, 73. Okay, så blev Robert Pires faktisk decent nok. Har han ikke 5 stjerner? Jo, det har han 5. Okay, nice. Har vi lykkes til, fordi det er... Ja, ja, let's go. Hvem er bedst? Han har 5. Hvad fanden? Ah, okay, jeg tror lige, at han også havde. Nå, center midt. Lad os se, hvad vi får... Nej. Jeg tror, det er Kovacic. Nej, hvorfor ikke Barella? Eller... jeg tror, det er Kovacic. 94. 97. 95. Nej, det er Barella. Ej, Kovacic. Oh my god. Ej. Højre bak. Lad os se, hvad vi kan få her. Det er nok Cabral eller Trippier. 92. 90. Og 94. Så det var Trippier. Okay. Færre. Decent kort. Centerback. Lad os se, vi kan få her. Vi får måske en David Alaba, hvis jeg skal gætte. 98, 92, 95, 99 og 99. Let's go, vi får David Alaba. Okay, den går lidt op for Barellaen der. Men så kunne vi lige så godt have fået Valverde, Armin. Så havde det været real. Det kunne være luksus. Nå, den anden centerback her. Lad os se, hvad vi kan få. Jeg tror, det bliver Van Dijk. Nej, det bliver Laporte. 91, 99, 99, 2002. Please, vær Van Dijk. 94. Let's go, det er Van Dijk. Okay, nice. Okay. Det er lige sådan. Venstre bak her. Lad os se, det bliver nok Nacho Fernandes. 92, 90. Han er ellers. 94 og 93. Så det er Nacho Fernandes, som jeg havde coveret lidt. Så inden game, der tror jeg, vi bytter rundt på ham og alle, hvis vi ikke finder noget bedre derude. Nå, målmanden. Der kan godt være nogle gamle nogen her. Lad os se. Ikke på fungen. Ja, tak. 84. Bro, stop nu bare karrieren. Seriøst. What the fuck? Manden er ældre end Ronaldo. What the... Ja, okay. Men lige 4... Ja, okay. 90. Ja, men der er ikke nogen, der er ældre, altså. Der har vi noget bums, vi skal. Før. Reservemålmanden. Okay. 86, 90, 63 og 81. Det bliver Peter Schmeichel. Det er egentlig Steinarbejde. End med ham. Og der er gammel med bums lige for okay. Prøv at blive stadig med en, der er endnu ældre end en selv. Hvad er strældes egentlig? 96, 95, 97, 96, 98. Så det blev spændende. Den anden her. Ventel på 99, 98, 92, 89. Det blev ham her. Ja, super. Okay, undskyld. Det var et misklik. Jeg skal tage ham der. Ham der fra Ukraine. Men ja, jeg lavede et misklik. Sorry, vi bænker ham. Så skal du.
i bænkarm, når han skal på reserverne. Fuck ham. Okay, det er altså ikke så givet. 98, 96, 97, 98, 97. Så det blev en Zakaria. Og vi vinker lige ham der, fordi han var åbenbart cheater. Så det var overhovedet ikke meningen. Det var faktisk totalt mislig. Zidane, please vær ældst. Zidane, kom nu. 72, 94. Pis! Han er 67! Nej, og jeg ved godt, de er ikke dig med et hvad? 67. 72. Åh, oh, fuck, hvor irriterende. Åh, oh, Chinola er også spist, men fuck, det kunne være nice at sige den. Ham og Alavaran, eller Müller, eller hvad du bruger der. Okay, her. Nej! Nej! Så kom! Roberto Firmino! Okay, Rodri er også ældre, det er ham, der stiftede nok også. Men åh, oh, det kunne være nice at få den der Vinicius. Men så please, lad mig få Bobby. Bobby Firmino. 91, 2000, 19. 91, var han ikke også 91 sammen der? Jo. 3. 11. Er det 10. Let's go, vi får Bobby Firmino. Let's go. Nice. Lige før vi skal ind til reserverne. Lad os se, vi ikke få. Okay, okay. Nej, det er jo ikke shot til. Oh my god. 78, 87, 92, 82. Oh, så det bliver Q. Lille chikke Q. Vældig. Zlatan er ældre end Donovan. Og han spiller stadigvæk. Nej, det er jo. Zlatan spiller stadigvæk. Imagine. Han er 1 år ældre, og han spiller stadigvæk. Skidt på Donovan. Zlatan er god. Hvis vi får her... Det er blandt andet, har taget. 91. Fi. Det gjorde det ikke. 2095 og 91. Så det blev i hvert fald ikke hazard. Super. Sidste reserve og sidste spiller. Hvad får vi? Vi får noget absolut ubrugeligt. 95, 92, 93, 99 og 93. Så det blev urban, tror jeg. Ja. Ja. Det var det ikke en særlig god drift. Men det var de ældste, så... Ja, jeg ved faktisk ikke lige, hvad jeg forventede. Hvad gør vi in-game? Jeg tror, det vi gør, det er, at vi smider Roberto Firmino ind i stedet for Icardi. Og så tror jeg, vi bruger Müller. Og hvis han er for dårlig her, så tror jeg, vi smider op på en angreb, og så Roberto dernede. Og så Ginola. Han spiller nok ikke lige første omgang. Han kan være super sump, hvis det er. Ja, det tror jeg, det vi gør. Yes, lad os få taget en træner. Der er bare intet kemi her, okay. Det... Men jeg skulle ikke engang tænke over kemien egentlig, fordi det var jo alligevel lige meget. Og så bygde vi lige rundt på Alaba og Nacho. Så lad os få en træner her. Lad os se, om det bliver. Det bliver... Hvem giver os mest kemi? Intet... 17, okay, vi tager ham. Og så driften færdig. En, hvad kommer vi op på? 106 rated. Let's fucking go. Jamen lad os se, om vi kan vinde en kamp. Eller om vi taber dem alle sammen, det må vi lige se på. Men ja, lad os bare hoppe ind i en kamp. Næste mulighed, gå værre. Gå værre. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Ja, flot. Hvad lavede bedst? Smækker den over. Ginola! Øj, det var ikke Ginola, det var Pides. Eller Pides. Ja, sorry. De er lige en anden, de er langt hår. Ja tak. Alvaran. Alvaran. Al... Nej, okay. Skal jeg spare nogle gange? Skal jeg bare lære at gøre det simpelt? I stedet for alt muligt andet. Okay. Ja, han troede lige, han kunne chippe. Let's go. Peter smager. Ej, kom nu. Ja, tak. Så kører vi. Alubayran. Alubayran. Hele vejen. Ja, flot.
Ui, det er godt taget smage. Godt pillet. Det er så ikke så godt lavet. Men hvorfor er det? Hvad er det også for? Altså. Det er sådan noget, han laver, altså. Ah, lige, ham der. Lille kid, der lige har lært lydskille. Det skal bare udnyttes. Vi kan også godt skille, hvis det skal det. Men det gider vi ikke. Kører fandme. Ja, god aflevering, hold da. 10-10. Rås aflevering. Ja. God, tak lige. Så er det Nacho Fernandes, der simpelthen skal prøve at stoppe Messi Team of the Year. Ja, det gik jo godt. Super. Hold Bobby. Hold fandme Bobby. Bobby, Bob. Yes. Det går super der. Man kan godt mærke, at det er nogle af de ældre her, vi har at gøre med. Ja, sådan fandme ikke. Hvem er egentlig ældres præsident? Ej, det er vel næsten George Best. Hvis jeg lige skulle give det gidt. Han er jo fra 46 år. Det er jo mange år siden. Der var jeg i hvert fald ikke født, så meget kan jeg sige. Indad her, okay. Ja, flot. Godt lavet. Wow. Wow. Tak for det. Ah, men lad os stoppe. For kæft, de spiller, eller jeg spiller, eller alle spiller rigtigt. Ja, tak. Hos Møller. Hvis din svøm stjerne skills, står Niel. Så er det. Ah, okay, jeg tror lige. Og så kan du. Ah, nej, flot. Ah, men altså, fuck. Alt det går bare galt. Godt mærke, det er ældre her, vi har i forsvar. Ja, dribbel ind i ham, flot. Altså min undskyldning også, det er bare det ældre her, vi har at gøre med her. Men Müller, han kan ikke... Okay, bare gå på pension. Egentlig. Ja tak, Trippier. Fem godt lavet. Åh, oh, bare lige! Åh, oh, skal du vente? Nej, okay. Slap af. Jeg går lavet. Kovacic. Nej. Come on. Er vi ikke med så? Godt lade Bobby. Bobby. Bobby Firmino. Bobby Firmino. Ja, så læg den dog ind over dit fucking bums. Altså, få en koldgave smil. Er det med så? Wow. Flot. Ja, så skulle du nok spille den, ikke også, Pires, din fucking langhåret bums. Hold kæft, nogle afleveringer, mand. Kunne du godt overveje, at hele holdet bare skulle på pension? Ja, det er godt, det der, hvor han. Ja, så skal du nok indrømme også Colgate. Colgate! Bobby Firmino, skurt træet. Fuck, hvor er de vilde, mand. Pensionist FC. Prøv at se. Er I klar? Sø. Nå, okay. Nej. Let's go! Pensionist FC.
Jeg har altid rated dem, vi kan se. Nå, vi ses i anden halvleg. Det er Aaron er good. Anden halvleg kommer her. Vi kan se Trippier. Oi, oi, oi. Ja, sådan. Ah, straffe for hvad? Han havde sluppet den for 8 dage siden. Ah, dommer. Det var vist en kvinde, der ikke må godt mærke. Det var en godt mærke, det var en kvinde, der var dommer der. Hold nu kæft, mand. Alle dem her, gos. Alle dem her. Hvis I har en eneste af dem her på jeres hold, udover bedst. Kvikshelpen. Omgående. I burde indstille karrieren hele banden. Det er der så også. Jeg ved ikke, 3 stykker, 4, 8, jeg ved ikke, stykker, der har gjort. Og med det, så vil jeg sige tak, fordi I smed på denne video. Smid like på den, hvis I kunne lide den. Også det, hvis I er pensionister, så skuddes pensionister, det burde dem her i hvert fald også gøre. Men smid et like på den, hvis I kunne lide den, subscribe hvis I er nye, og så ses vi næste gang. Hej hej.